fodbold, han også spiller. Så har vi den sidste award her, som er Player of the Year, og det går til en spiller, som har spillet begge veje hele sæsonen. Han har spillet defense, han har spillet offense. Han kan jeg godt afsløre en rimelig stor dreng, men ikke desto mindre, så har han taget alle de andre under sine vinger. Han har virkelig gjort det godt, og når der har været brug for det, så har han løftet hele holdet. Han har været den første til at kalde huddle, og han har sørget for, at folk kom hen og hørte efter og været disciplineret på banen. Og det er super vigtigt for os trænere, at der også er nogen på banen, der kan samle de andre. Ja. Lige kort, så i starten af året havde han en skade, som holdt ham ude på nogle kampe, som vi tabte. Og da han kom tilbage igen, så begyndte vi straks at vinde. Han er en utrolig stor faktor, og en spiller, jeg er blevet rigtig glad for. En spiller, som jeg også nævnte sidste år, ikke kunne løbe en gang rundt om banen. Men nu er han en af dem, der er fast nede at celebrate. Det er lige før han er nede at celebrate, før han rent faktisk har scoret touchdown. Det er nogle gange et problem. Men Player of the Year, MVP, Patrick Juhl Erdogan. Yes! Det var det. Vi må ikke